Det er fra 2011, det vi afspiller her. Og det er jo egentlig imponerende, at man vil gå så langt, og måske også lidt skræmmende i virkeligheden. Jeg vil ikke skræmmes, jeg vil hellere være i godt humør, og i morgen er der en ting, der gør mig glad i København, en tegnemesse i Falconer, centret ude på Falconer Allé. Og i den anledning har man inviteret den nok største nulevende tegneserietegner til København for at signere tegninger i løbet af dagen derhenne. Og han har været så sød, fordi han kom lidt tidligere, han kom allerede i går aftes. Og så var Jonathan fra vores program, han sagde, at jeg skulle ud og hente ham. Og så hentede ham ud i lufthavnen og kørte ham til hotellet. Og han er en stor... Også, Jonathan også, nu bliver det meget personligt, men han er... Men Don Rosa, som det handler om, er jo for mange af os, der har lavet tegneserier, det samme som at møde nærmest en levende legende. Og det er lidt, hvis man er god til blokfløjt, og så synes jeg, at Michaela Peters, og hvis man møder hende, så på samme måde har jeg det. Men han er her altså, og det er jo amerikansk, så det bliver jo ikke så meget interview, men han har indvildet, at jeg kom ind og sidder og tegne lidt. Og jeg ved ikke, Mr. Rosa, would you please... der er han, Mr. Rosa, Don Rosa. Hello. Welcome. Would you sit and here and have... Det jeg siger til Don Rosa er, om han vil sidde. That I said to them was the same in Danish. How are things in the drawing business? I more or less had to retire about 4 years ago due to eye problems and philosophical problems. God. But I still like to visit Europe and especially Scandinavia and see all the... There's so many duck fans here. There are indeed, and would you sit and draw just a little sketch and spread some happiness in the room? Be glad to. These will be just like the drawings I'll be doing all day tomorrow for free at the Baltic Comic. Yes, and if you are under 12, it's actually free to get in also. Oh, yeah, great. But we are not. Still, there's actually. I'll just say something in Danish. Please be seated, all Mr. Right. Rosa. Der er nemlig noget meget specielt i dag, i det jo i dag er sidste dag nogensinde, at man kan bruge, eller af 25'erne, altså de der 25'er, man sidder måske og tænker, hvorfor står der den her tingesagen? Det er fordi, der ligger en af de gamle 25'ere, og der er, mine damer og herrer, meget, meget få timer til den er fuldstændig værdiløs. Den kan stadig indtil midnat officielt veksles i banker, men der er ikke særlig mange banker åbne. Der er faktisk kun ude i lufthavnen, er den stadig åben til klokken 11, og jeg er ikke helt klar over, hvad klokken er nu. Jo, der er stadig 58 minutter, hvis man skynder sig ud. Og det fifi er, at der er 344 millioner 25'ere i omløb stadig. De sidder ude i jeres lommer, mine damer her. Det er jo 86 millioner kroner, der ligger, og man har altså 58 minutter til at finde ud i lufthavnen og få dem vekslet. Så det er altså med at komme afsted. Men her er der en, som jeg tænkte ville donere til Mr. Rosa, som jo er en slags lykkemænd. Mr. Rosa, this is just because this is a Danish 25 years coin. It's the one you know from the Uncle Scrooge, the lucky coin. This was the Danish version of the Danish lucky version. Coin, oh, and yeah. It's at midnight. It is not valid anymore. So this is the last chance for you to actually have it while it still works. It's not valid. What am I going to do with all the ones I've got at home? Well, you'll just have to keep them for good luck. This is our good luck for you. Well, thank you. Put it right here, so... Well, looking forward to see the drawing later. Okay. Don Rosa, mine damer og herrer. Og så går vi fra ynde og... også visdom til ynde og visdom igen, nemlig mine damer og herrer, denne kvinde, som jo altså for mange af os danske står som noget af det mest dejlige, noget af det mest rare, noget af det mest fine og noget af det mest kunnende og kyndige, og jeg kan ikke komme på flere over andet, end jeg bare er glad og også en smule ærefrygtig over at kunne byde velkommen til frøken Iben Hjejle, mine damer og herrer. Velkommen, Iben.